Nu skal vi se dagens prøveløb, og det var ikke sådan specielt opløftende, vil jeg gerne sige, fordi vi fik faktisk et styrt, men det fortsatte faktisk løbet alligevel, selvom vi fik et styrt, men jeg kan fortælle, alt er gået godt i forhold til styrtet. Det er Vesterbro Jeppe, der taber sin rytter, styrter måske så meget sagt, men Vesterbro Jeppe taber altså sin rytter, hvis, her, hvor den galopperer. Emilie Fribo, hun ryger simpelthen af lige om et øjeblik, og så er det Sonny Boyle væk, der kan tage løbet resten af vejen. Der kan hun, hun kaster sig jo faktisk selv af der, så resten af løbet, det er altså med den her Sonny Boyle væk, travne det ud af foran, det er det bare. Og jeg kan fortælle, at hun var lynhurtig på banen, og de meldinger, som jeg har fået, er, at alt er vel med den jockey. Husk der. Lad os lige prøve at se dem nærmere så i sømne, hvor vi her foran galopperende. Jeg må indrømme, jeg troede blankt, at da vi var omstart, da det var løbsk her Vesterbro Jeppe, der var ikke i tvivl om, der skulle blive omstart, men det kom der faktisk aldrig. Det var jeg sådan personligt lidt overrasket over, men det gik jo heldigvis godt, kan man sige, men det der sker, at Vesterbro Jeppe vender rundt, og om et øjeblik begynder den også at løbe modsat løbsretning, så derfor var jeg sådan lige lidt på tæerne der, da det blev afviklet dette prøveløb. Den Sonny Boyle væk gik det ud af. De var bare i rutinløb. Der var ikke noget. Det var tre heste i Montepe. Den ene var udgået Willpower, og så var der to tilbage. Den ene tabte sin rytter, og så var der altså kun denne her Sonny Boyle væk, der var ude i løbet her. Og jeg husker, jeg havde en tip på omkring. Jeg har faktisk ikke fået den oplyst. Jeg havde omkring 19,7 på stopuret på den her fulde distance for Sonny Boyle væk, og Mette Carlsen, en ung jockey, som har taget sin licens i denne sæson. Så den red hun hjem. Jeg havde fornuftig jævn fart hele vejen rundt. Det gik jo faktisk ganske upåklageligt for Sonny Boyle væk. Holder nogenlunde farten hele vejen rundt. Det holder. Kommer den hjem på, jeg havde 19,7 på stopuret, og nålunde. Jeg ved ikke, om der blev reddet for fuldt med hesten i dag, det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg synes, det så ganske fornuftigt ud. Deltagerne i dag, det var et monté prøveløb. Alle, eller begge, var ude i rutineløb. Jeg havde 19,7 på stopuret på Sonny Boyle væk, der her